bare stolt af, at give til rigtig, rigtig ked af. Og på den måde kan det håbe, at der bliver brikker. Ja, det må det være. Altså, det er man kan sige, at vi har først set det tumle rundt, men det er sådan lige, det er sgu ikke et role model. Så er det rigtig, noget andet, som også er en lille smule besynderlig omkring Gitte Nielsen, det er, hun har været gift 4 gange. Det er ikke så underligt. Det er der mange, der bliver. Først så var hun gift med Kasper Winding 1 år. Sylvester Stallone. Så var hun gift med 2-3 år. Ja, så har hun så haft ikke et lovformeligt ægteskab med, men har dog bare været forlovet med Sebastian Copeland. Hun har været gift med Raoul Meyer i 12 år, og nu altså Mattia Desi, som hun har været... Gastinuba, hun er sammen med ægteskab. Det er hendes 5. ægteskab. Og nu altså Mattia Desi, en italiensk, forholdsvis ung fyr. Hun har 4 børn. Hun har Julian med Kasper Winding, hun har Killian og